Hvor meget tror du på magi? Ikke særlig meget. Der sker ofte en del ting, som man mellem himmel og jord, som man ikke lige har helt kontrol over. Så et eller andet sted tror jeg vel på det. Er der magi i badminton? I hvert fald påstår mentalisten Henrik Svanekær, at han kan forudsige dele af en badmintonkamp. Jeg ved godt, at han har gjort det i fodbold, men det burde simpelthen ikke kunne lade sig gøre i badminton. Altså, der er så mange valg, man tager lige inden man slår. Det burde ikke kunne lade sig gøre. Nu kender jeg jo lidt til mandens evner, så det gør jo, at jeg har en vis respekt for det, han kan. Og jeg er ret sikker på, at han ikke ville gå ind i det her projekt, hvis det ikke var, fordi han havde en ret stor tro på, at han kunne gøre det her. Ved en professionel badmintonkamp kan et slag eller et smash nå en topfart på omkring de 400 km i timen. Og på få millisekunder skal modstanderen nå at reagere for at returnere den 5 gram tunge fjerbold. Hvad gør man som badmintonspiller, når man skal forsøge at forudsige sin modstanders næste træk? Man kan forsøge at påvirke sin modstander. Man kan bruge intuition, fornemmelse eller statistik. Eller også kan man forsøge at gøre noget helt andet, nemlig at bruge magi. Måske kan jeg manipulere dem en lille smule til at spille det, som jeg godt kunne tænke mig, at de ville. Henrik Svanekær har tidligere medvirket i Sportslab. 1, 2, 3 nu. Her forudsagde han 11 ud af 11 mulige straffespark fra FC Nordsjællands Emiliano Marcondes. Fire forsøg, der ramte du overlæggeren. Nu skal vi se, om han også kan forudsige slag i en badmintonkamp. Hvis han kan forudse alle slag, som en badmintonspiller laver fra hvilket som helst hjørne, kommer det lidt an på betingelserne for det her projekt, men så skal jeg selvfølgelig tage udfordringer op. Jeg tegner en lille badmintonbane her. Henrik Svanekær har en kort samtale med Peter Gade, inden den tidligere All England-mester skal ud i 5 dueller mod den tidligere professionelle badmintonspiller og nuværende badmintonkommentator Jim Laugesen. Svanekær vil forudsige Peter Gades slag, hver gang han får et langt slag fra Jim Laugesen. Allerede inden duellen har Peter Gade besluttet sig for, hvor han vil placere sine 5 slag. Der kommer han. Ja. Gade og Jim skal spille lidt badminton, og jeg skal på en blok se, om jeg kan markere, hvor Gade skyder hen. For at sikre, at det går ordentligt til, står TV2 Sports badmintonkommentator Dennis Bostrup med på sidelinjen. Jeg tror på, at der er mere mellem himmel og jord, og jeg har set ham her, Henrik Svanekær, før. Men nogle af de ting, du siger, han skal lave i dag, det har jeg altså svært ved at forestille mig, han kan gøre. Simpelthen. For vildt. Jeg synes, det er vildt imponerende. Altså, jeg står ved siden af ham og kan se, at han først skriver det, når slaget det bliver lagt op. Det er klart, at vi står og tænker bagefter, hvordan gør han det her. Jeg kan ikke se noget, som I andre ikke kan se i hvert fald. Altså, jeg kigger jo også på hans øjne, og hvor han kigger hen, om han kigger på en telefon eller et eller andet andet ved siden af. Det synes jeg ikke, han gør. Han står og kigger på spillet, og så sætter han krydset lige inden Gade. Han så slår den derhen, hvor han har sat krydset. Kan du hyre som assistenttræner afsted? Ny træner på landsholdet. Ja. Det er jeg sikker på, at der er nogen, der gerne vil have dig med. Prøv den sgu der. 5 ud af 5, og han tegner det først i det øjeblik. Oplevet kommer til Peter. Det er først der, han satte krydset. Henrik Svanekær forudsiger altså 5 ud af 5 mulige slag. Det er fantastisk, at det kan lade sig gøre. Det er dybt imponeret over. Altså, det kan jeg ikke se, hvordan han kan finde ud af, altså, fordi der foregår så mange ting i en badmintonspillers hoved.
Men her stopper badmintonmagien ikke. Nu vil Sportslab for alvor udfordre Henrik Svanekær. Kan han forudsige en badmintonduel? Det skal komme an på en prøve. Jeg gad så godt vide, hvordan det er, han manipulerer med os, eller hvordan han gør de her ting. Jeg stod også og prøvede lige at frit ham lidt for det deroppe, men han er jo selvfølgelig ikke ud med det, men kæft, jeg gad godt at vide, hvordan han gør det. Nu skal Henrik Svanekær forsøge at forudsige en vinder af en duel mellem Peter Gade og Jim Laugesen. Men ikke nok med det. Han skal også forudsige, hvor mange slag der er i duellen, selvom han ikke ser hele duellen. Jeg har en forudsigelse med. En konvolut. Og her i har jeg, og der er et stykke papir i, ikke? Det kan jeg af gode grunde ikke vise, hvad der står på det endnu. Så er det jo ligesom ikke en forudsigelse, vel? Men der står egentlig kun én enkelt ting. Der står bare, hvem der vil vinde den her duel. For at gøre det en lille smule interessant, så er faktisk der 10.000 kroner med. Det vil jeg gerne satse på, at duellen ender, som jeg har skrevet. Henrik Svanekær lukker sine øjne, og Dennis Bostrup sørger for, at han ikke kan høre, hvad der foregår på banen. Ja. Duellen bliver sat i gang med en sav, og først herefter begynder Dennis Bostrup at tælle antal slag i duellen. Okay, jeg vender mig om. Må godt tage mod nu. Ja, jeg har vendt mig om, hvis I skulle være i tvivl. Hvor mange slag var der? Skal jeg sige, hvor mange slag var? 23. Okay. Jeg lagde en konvolut inden. I må godt komme lidt tættere på. Ja. Duellen endte. Vi er enige om, Gade vandt, ikke? Jo. Jo. Det er stort. Ja, det ved jeg ikke, om han gjorde, men han vandt duellen i hvert fald. Og konvoluten har ligget der hele tiden. Ja. Og herinde, sagde jeg, der ligger der et stykke papir. Er vi enige om det? Det trækker vi ud sådan her. Der står her, Peter Gade, min ven. Allerede der er jeg glad. Jeg kalder dig min ven lidt, ikke? Her står der, jeg er glad for, at det var dig, som vandt duellen. Og hvorfor er jeg glad for det? Fordi så beholder jeg mine 10.000 kroner. Jeg havde stor respekt for Henrik, før jeg kom i dag, og med det, jeg har haft af kendskab til ham. Så det er ikke den store overraskelse for mig, at han er så skarp til det her. Han er virkelig, virkelig skarp. Der er faktisk en forudsigelse til, hvor mange var der igen? Kan du se det? 23. Ja, jeg har ikke talt. Jeg ved ikke, om det sjove er, fordi jeg har faktisk skrevet her. I øvrigt forudsiger jeg, at antallet af slag i duellen blev 23. Det er jo helt hjernet, det der. Man må bare sige, at han kan da godt blive ansat nogle steder i nogle forbund rundt omkring i verden, hvis han kan forudse så mange ting. Jeg har allerede hyret ham, og Jim er smidt til siden nu. Fra nu af, så bliver det Henrik Svanekær og mig, der kommer til at badminton på TV2 Sport. Og hvordan gør han det så? Er det magi? Er det manipulation? Det er naturligvis noget, Henrik Svanekær ikke er meget for at røbe. Det handler jo i høj grad om manipulation i virkeligheden, ikke? Om at se, om man kan afkode folk, og se, om man kan få dem til at tage de beslutninger, man gerne vil. Jeg er lige blevet gjort til grin i en times tid her, så ja, jeg tror på magi.